Find din mand, part B, 2 mod 2. Det er stillet op, som I kan se her. Der er en kø af spillere hernede under køen. Det er de to, eller under kurven. 2 forreste, der er med i lejen, de andre er bare i kø. Herude i siden, der står de blås kø. De har også flere stående om bagved sig i køen. Blå vil gerne dernede og score. Gul vil i virkeligheden gerne dernede og score. Men spillet starter her. Når den her blå spiller løber ind på banen og får sig en aflevering, bum, så er spillet i gang. Find din mand. De løber ud og finder går i 2 mod 2 forsvar. Og så kører spillet frem og tilbage et antal, måske 30-40 sekunder, et par angreb. De bliver taget ned fra 10 over 26, og så hopper de alle sammen op bag ved køerne, og de næste kommer ind og ned. De stiller op her, de kommer ind under der. Måske bruge tid på at aftale, hvem er de dækker, og aftale, hvem det er, I dækker her. Han løber den bane, får en aflevering, spillet er i gang, ud at finde din mand. Super simpelt.